Ja, lad være. Mikkel, du står i bolden. Goddag, drenge. Er I klar til noget godt træning? Så tager jeg alle sammen 3 bolde. Nu tager jeg alle sammen 3 bolde. Jeg vil gerne 2. Okay. Nå. Drenge og piger. Vi alle sammen lige kommer herover en gang. Vi tager bolden med. Tag bolden med, ja. Det I skal øve i dag, det er påndslag. Det ser sådan her ud. Det vil sige, I lukker køllehovedet, så ligger bolden tilbage til den bagerste fod, og så svinger I lige ned på. Det lige til på væggen, ja. Det går ikke, når jeg siger det. Så. Det var fint. Lad mig se, hvad du kan. Nej! Ja, meget fint. Men du bruger alt for meget kraft på. Nå. Har I alle sammen forstået? Må jeg lige se dig en gang? Svinge en gang. Nej, det går ikke. Skal du godt lide at komme herover igen? Du skal nok tage bolden med dig. Okay, så kommer jeg herover igen, så. Nu forstår det ikke helt, hva'? Det var godt herovre. Jeg så lige på her. Nu skal jeg slå noget, der hedder drive. Nej, først mig. Først mig. Nej, det går ikke. Få den væk. Først mig. Nej, du skal lige give at slukke en gang. Er mig nu? Ja. Gik det noget? Gud, hader bjørne. Nej. Så er bare den anden vej. Altså. Ja. Okay. Måske lidt mere omkring. Hold da, mand. Det er jo sgu fint slag. Ej, det er for langt. Nå, drenge, kom herhen. Fuck, er det ikke det længste slag? Nu skal jeg lære jer at svømme kølle. Nej! Nej. Ja. Det første regel, som kølle, det er, at bolden ligger helt nede på forreste ben. Nej, det der, det er jeg ikke. Gå derhen.
Hvor derhen? Noget sjovt. Kraft. Er det skade? Nej. Hallo, jeg gider ikke, det går helt derhen. Nej, du skal heller ikke. Det er kun ham. Ja. Og så slår I ihjel. Bare så ledes. Er du? Jeg skal længere med dig. Og du vores driver. Er det mig nu? Så få en regnorm. Det skal ligge op på bolden. Prøv at se, om du kan ramme bolden. Kig ned på bolden hele tiden. Det er meget godt. Jeg må lige prøve det her. Nej. Lige kan jeg på en gang. De skyder bolden væk. Det har du faktisk sagt til mig også, vi ikke må. Og den der kylling dur slet ikke, jeg vil hellere have en anden kylling. Hvor fanden er den? Den smukke. Hvor er den? Hey, stor. Det er stort, jeg kan uden. Har du ikke haft Køl. Hvem har taget den? det? Den har nok lidt. Markus? Jeg skal lige fyre den af helvede med en driver. Ja, nej. Og jeg hellere slå til den her, mand. Nej. Nej, jeg er kameramand. Jeg kan jo ligesom ikke, jeg har mine hænder fulde. Lukas, jeg kan ikke tage den, jeg har mine hænder fulde.